Maja. Jeg siger Rasha. Hej med jer, og velkommen til Copenhagen Gaming Week. Alt godt gaming, hygge og fjolleri. God stemning. Vi har Power, der repræsenterer noget computer, noget konsol, noget udstyr selvfølgelig. Vi har indie developers med en masse nye og spændende spil. Vi har cosplayers, der lige kommer på stykker i baggrunden, som jeg tænker, jeg skal optage nogle tidspunkter, hvor de er lidt mere forberedte, end lige tilfældigvis at være med i baggrunden. Jeg er så heldig, at jeg er blevet inviteret ind og kommet og blive en del af Copenhagen Gaming Week. Det er super spændende. Jeg er her faktisk et par dage, så jeg glæder mig rigtig meget til at lave en masse sjove klip og optagelser. Lige nu er jeg på vej til at bevæge mig til en af vores to hjemmebaner. Noget af det, der er en del af Nordic Card Show, det er Pokémon. Og det er Pokémon kort, fordi det er jo kort card show. Der er rigtig, rigtig mange mennesker, der elsker kort, der elsker Pokémon kort, der elsker Magic, der elsker nogle af de nye kort, vi har fået One Piece. Der er Matraus, der er Eventyrmand, der er Pokémon, som jeg måske har en aftale med. Jeg skal over og se, at vi kan finde ud af at lave et eller andet fjolleri. Og så skal vi selvfølgelig, apropos Pokémon, jeg bliver nødt til lige at tænde spillet. Og så har jeg altså kigget på det her 10 km æg rigtig længe nu, fordi jeg tænkte, at jeg smider det lige med i videoen, når vi alligevel har den. Så lad os lige se, om vi får noget spændende i 10 km æg. Åh, en Pantheon. Det er da sådan okay spændende. Jeg prøver lige at dykke den her fede plakat her i baggrunden. Nu lukker jeg lige. Så har vi ellers at kigge på. Vi har faktisk måske et center, vi kan nå. Vi er en fed Ash-plakat heromme bagved her. Jeg kan se, at vi har måske en chance for at kunne lave et raid. Vi ses i morgen. Jamen. Det gør vi. Skal vi med hernede, når vi skal... Hvad var det, du skulle? Jeg tror, jeg har fået lov til at åbne et par pakker sammen med dem. Hvor cool. Det er en aftale, fordi jeg videre lige bare mødt op og sagt hej. Jeg kender en af jer, som ikke er her i dag. Det er egentlig meget spændende. Det er lidt spøjst, ikke? Men altså. Det er også lidt udenåret, hvis du kan. Det kunne være sjovt her. Jeg fik lov til at åbne en, jeg vil blive lykkelig. God damn, look at that. Hvad er det? Det er det, man kalder en fun pack. Det vil sige, du kan ikke komme galt afsted. Der er tre stille og rolige kort i dem her. Skal jeg åbne dem? Ja, det tænker jeg da. Du sidder og snakker om Pokémon. Lad være med at ødelægge kortene. Det er stille og roligt. Det skal du bare gøre. Ja. Det er bare en rigtig sjov pakke. Ja, så er det flere, som jeg kan. Er det rigtigt? Jamen, jeg var med rundt og lavede. Jeg lavede Pokémon Meetup i BR-turen hele september måned, stort set. Ja, jeg føler mig helt bag. De forskellige center, så har jeg fået et par stykker på kivet. De kommer til at hænge i min baggrund på streamen. Jamen, hvis du skal have en til at hænge i baggrund. Jeg har taget en lille brede med. Bare fordi jeg skulle give den til et par stykker, ikke? Men jeg vidste ikke, hvor mange det var relevant, så jeg tog ikke så mange med. Du kan bare have en til baggrund, og så en til åbne. Kan vi lave sådan en total fanboy en eller en sjov mode? Skal jeg skrive autograf på den ene anden? Du skal skrive. Ja, det skal du. Jeg tror, den begge. Om sådan noget, fordi jeg vil sige, at det er sådan en ting, man ikke må skrive på Pokémon-kortet og sådan noget, jeg ved ikke. Ej, nu er det jo bare indpakning. Oh my god, det er så sejt. Jeg skal åbne den. Ja. Jeg har aldrig åbnet en Pokémon-pakke nogensinde. Det må jo gøre noget, ikke? Jeg har kun åbnet Bellasara. Jeg køber gerne pakke, hvis det er krav for, at vi kan købe den, når du kommer til at komme ind og ned i deres box break, så køber vi en pakke. Ja. Det er så cool, mand. Oh my god. Ej, hvor er de cute. Er du fundet? Nej, det er en sjov en. Det er nogle af de nye, du har en stødpakke, kan jeg se. En stødpakke? Ja. Så de er alle sammen stød? En stunfisk, en Pika Strike? Ej, hvor den så! Ej, hvor den cute! Hvorfor er kort så cute? Det er bare en cute ting. Ej, hvor nice. En af de Pokémon-grupper, der er kommet med ud og har en stand og har lige frem et Jakob har taget sin kammerat med herop. Pokémons, som vi har en sådan en halvløs aftale med. Ja, men lige nu, som I kan se, så er der jo fest i standen. Måske den ene i aktionen, så jeg skal ikke ind og forstyrre noget lige nu. Snakke lidt med dem i går, og jeg tænker, vi finder ud af et klip på et tidspunkt. Så er der Kyogre. Så er det nu. Okay! Så er det både en Groudon EX og en Primal Groudon EX. Hvad fanden? Er det rimelig godt her? Kan du nok slide, så lige holde begge kortene op et øjeblik. Det er simpelthen for bladet. Nu skal du lige op på siden af hinanden. Det er simpelthen top dollar derfra. Så mangler du bare fuld op. Go Jesper, han kører 151 her. Skal vi gætte den ind? Fire. Jeg siger Rasha. Fire Energy i holo. Ja, yes. Rhyhorn. En Magikarp. Oddish. Mankey. En Scyther. En Charmeleon. Parasect. En Eevee Reverse. Og en
Scyther i reverse. Der er to reverse selvfølgelig her. Og jeg tror, vi har et hit. Det er en Scyther CX. Nice. Ja, ja. Det er et hit. Fedt. Scyther CX. Tillykke med den. Ikke dårligt. Så har vi da en pakke mere. Så tager du et kort. Det øverste kort her ned foran. Så du tager det bare sådan ud og lægger det ned foran. Ja. Sådan der. Og så bare, ja, du kan også bare vende det op. Det er et energikort, det øverste der. Okay. Ja, det er et energikort. Det er et vandenergi, ja. Det er, yes. Det er bare for, at du får den sjove til sidst. Ja. Godt. Er det altid så, sådan, at den sjove til sidst? Ja, nu er den jo til sidst, fordi nu har du fjernet den der. Så nu vender du alle kortene op. Sådan der. Og så starter du derfra. Okay. Yes, det kører, det kører, det kører. Okay. Magikarp. En Oddish. En Mankey. Det er fint. En Meowth. Den kender jeg godt. En Dragonair. En Seedra. En Kabuto. En Clefairy Reverse. Ja. Yeah. Så det har jeg lige lært i dag. Der er en, der vil med Clefairy her, det er perfekt. Clefairy Reverse. En Graveler i Reverse. Og så skulle hittet gerne komme til sidst. En Kangaskhan EX. Tillykke, endnu en EX-kort. Den er da mega sej. Skal vi lige tage den op til kameraet? Ja. En Kangaskhan EX. Tillykke med den. B5, vil du introducere dig selv, og hvad du render og laver det for tiden? Ja, selvfølgelig. Jamen, jeg hedder Mathias, og er kendt som B5 på YouTube, Instagram og så videre. Jeg spiller Pokémon, rejser rundt i verden, og jeg spiller. Har lavet lidt af konkurrence, har jeg hørt? Jeg har lige været til konkurrence. Jeg er i USA, der var lige til en turnering over, og jeg var også til VM sidste år som deltager, så det var super fedt. Og så ved siden af det, så er jeg så i gang med at starte en butik i Aarhus, sammen med nogle gutter, der hedder Ann Cards. Det er nogen, der hedder ABK, hvis der er nogen, der kender dem i forvejen. Og det er også dem, der lige har smidt et par booster packs efter os, som vi jo skal lege lidt med. I håb om at trække noget fedt, ikke? Jo, det skal være godt. Fordi det er den her vej. Det er godt nok noget OG, det her. Gamle promo Mew-kort. Jeg tror vitterligt, det er første film, det her. Den Mew, den måtte jeg simpelthen have med hjem. Så den fik jeg købt af Brian, som sandsynligvis ender med os i et sted i fremtiden at sende en mystery box eller to, så vi kan lave noget lidt alternativ Pokémon-kortåbning. Det bliver super spændende. Det glæder jeg mig også til. Så heldig og så sidder venlig at komme med ud til os og lige fik spottet os. Men vi fik spottet flere. Men kan du se den? Der er noget galt med hans kasket. Kan du se den? Den er blå. Den er blå. Til Copenhagen. Vi beholder det. Copenhagen Gaming Week på søndag. Om søndag. Jeg er så god til at spørge dansk. Det er helt fantastisk. Der er vi simpelthen så heldige, at i Pokémon Go, der har vi fået en raid-dag. Så vi har Hisuian Typhlosion i raids, som man tænker, den skal vi også lige have sned ind i videoen ind i mobilen med de her 10.000 rigtig fede optagelser, som vi har i dag. Så er vi klar til lige at give Typhlosion nogle bank. Ja. Så jeg hopper ind her. Jeg er helt sikker på, at den er svag over for noget jord i hvert fald. Og jeg kan se, at den er også spøgelse. Okay, så var det rigtigt, da mit spil lige sagde, du skal have din mørke type Tyranitar med. Så ellers var det lige ved at sige, jeg har ikke stenangreb på den her, det burde den ellers. Men vi er klar os.
Så jeg kan godt se, det bliver absolut intet problem. Det er jo kun en 60-stjerne. Det står der pænt af dem og giver sådan en 60-stjerne, når vi laver så mange andre ting den weekend der. Så men Typhlosion, spøgelses-Typhlosion, har den så fået et godt spøgelsesangreb? Har du Typhlosion 100%? Jeg tror, vi har 100%, ja, og det er du det også. Ved jeg. Ja, det ved jeg. Det er derfor, jeg spørger. Vi kan godt lige lave en mini-shiny-check, men jeg tænker ikke, vi har chancen. Den ser rigtig sej ud. Ikke nok shiny, men ikke sej. Jeg har en 81, du har en 94, det kan være. Din er rigtig god. Det var nice. Jeg tænker, den får en guldbær, den her, og så skal vi ikke lave en excellent. Den var lidt for høj. Ej, så må den gerne hoppe ud. Jeg skal lige have lavet en excellent. Du var tæt på ellers. Ja, okay, super. Jeg skal lige have en til. Det er ikke så tit, man beder Pokémonerne om at hoppe ud af bolden. Men jeg tænker, jeg skal lige have lavet en excellent på den her. Så deromkring må den være. Skal vi være tålmodige og vente på, at den angriber. Ja, det virker stadig i spillet. Ja, det gør det. Nogle af de gode gamle fif, de er der stadig. Ja, den er fanget. Bum. Excellent. Let's go. 1, 2, det er ikke mystisk Markus, eller hvad kan jeg sige? Sådan der. He's doing a Typhlosion i dæksten. First catch of the day. Yep, så har jeg ikke spillet så meget. Nej, Shadow Ball. Halløj. Og din er Shadow Ball. Det er også rimelig spændende. Ja, den er Shadow. Den er Hex Shadow Ball lige fra. Ej, hvor fedt. Vi skal se, om vi kan finde en til, for der er en lige herovre. Men vi skal sådan zigzag lidt imellem alle de mange aktiviteter. Vi skal bare ready op og duo. Vi skal bare ready. Jeg tror virkelig, vi kan duo. Det tror jeg, vi kan. Ja, lad os lave en duo. Vi har Shadow Tyranitar med Smackdown og Stone Edge. Jeg kan gøre det rigtig godt. Det var faktisk rigtig glad for, at Pogo lige trækker den frem, og det gør måske, at vi kan klare den. Sådan lidt duo-mæssigt. Så ellers kan du godt gå hen og blive lidt udfordrende. Vi ser faktisk bare fornuftigt ud, gør vi ikke? Jeg er stadig på min første. I ser godt ud. Jeg har faktisk kun brugt en tredjedel af tiden. Jeg er faktisk overrasket over, hvor hurtigt det gik. Det var da lækkert. Jeg har også rimelig stærke på mig selv. Der var godt. Fornemt. En easy duo lige frem. Jamen bare så løje. Okay. Så vi havde 94 og par 80, så vi ser, vi kan få en, der er over. Vi kan få en lille smule bedre måske, hvis vi er heldige. Shiny 100. Kom så. Det vil være lækkert, men shiny det skal altså virkelig, virkelig passe på, hvad vi laver her. Så kan vi sgu gå ud og spille hånd. Jeg er klar. Den her. Er du klar til at tjekke? Ja. Let's go. Nej. Nej, stand der til at blåse. Ej, de laver det lærer gang. Hvad har de jo fået noget? Cut footage. Så har vi her. En excellent lige oven på hovedet. Den er 100% fejl. Jeg var ikke særlig tilfreds. Det var godt. Kast lige lidt før. Jeg havde nailet den lige før. Du så ikke min nummer 2 kaster fangede jeg. Og så fanger jeg den. Og så laver jeg absolut skodkast den her gang. Og så fanger jeg den ikke. Nu er der Pokémon Deception. Det var det godt. Så fanger jeg den på skodkast og bagefter, så ser jeg bare mega lille. Den er lidt skuffelig. Lige være sådan lidt flipper den anden vej. Jeg havde sådan Charmander. Sindssygt gammel. Jeg synes, du manglede. Simpelthen en OG E-Series Reverse Charmander. Det lød meget nørdet. Det er rigtig pænt Charmander-kort til dem af jer, der ikke forstod, hvad jeg sagde lige før. Ej, hvor er det sødt. Er det sådan, jeg prismer, Emil? Jeg skal jo lige have fortsat i toploaderen og få det ned i tasken. Så har du fået en bamse af mig, Charmander, for mange år siden. Det står der stadig. Ja, det gør det. Det er rigtig nice. Jeg støtter ind i Heinrich, ja, som har den vildeste Warhammer 40k cosplay. Halløj. Hey. Sådan, mand. Det er godt nok lært. What? Præcis, Lina. Kan du ikke se det? Er det ikke lært? Ej, det hedder vel. Det må jeg sige, det er endnu sådan, når først du har noget robotics eller andet, der virker også samtidig. Det er dedication til det klart, kan man sige. Ej, hvor fedt, hej. Jeg støtter også ind i en rigtig, rigtig sej Mando-cosplayer, som troede eller ej har fået lavet custom metal-rustning til sit Mandalorian-cosplay. Det var virkelig, virkelig sejt. Og det var cosplay-konkurrencen også. Desværre fik jeg først fundet det sådan til aller sidst. Så jeg tror, jeg går glip af det meste af sådan selve konkurrenceprocessen, men fik stadig filmet og set en masse seje kostymer. Og der er alligevel nogle stykker, jeg sådan genkender lidt. Er der nogle stykker, I også genkender? I kunne eventuelt skrive lidt ned i kommentarerne, se om I synes, de er rigtig, rigtig seje. Så her der har vi nogle af vinderne, nogle af de sådan, mest populære, der kom videre. Og så ved jeg, at lidt længere fremme, hvor jeg lige skulle hoppe lidt i min optagelse her, er så der plads til, at alle sammen kan komme på scenen, og så stort set fange dem alle sammen i shottet, så vi kan se. Og det er jo ekspertkonkurrencen i øvrigt, der var her om søndagen, så nogle af dem, der er lidt mere erfarne, og så nogle af dommerne over til højre. Det var altså virkelig fedt, og de gik jo rigtig meget rundt i løbet af weekenden, hyggede sig helt vildt,
Det gør jeg også, i øvrigt. Jeg står her og snakker med eventyrmand. Så vi fik lige taget et billede, men vi snakker rigtig meget. Vi slet ikke optaget noget, men det kan være, at vi kommer til at indhente det et sted i fremtiden. Det er i hvert fald super hyggeligt at have sådan, bare sådan generelt bare at hænge ud med jer. Og se, hvad man kan støde ind i. Det her, det er Monica, som var min kontaktperson, og som fik inviteret mig ind til selve weekenden. Stødt ind i Robin Samse også, som havde deres egen stand over ved First Grade, og som også lige fik hygge snakke en lille smule med. Så er det shout-out til Victor og Oliver, som også var med ude og give den gas. Jeg blev faktisk stoppet overraskende mange gange i løbet af weekenden. Man fik ikke taget billeder eller delt billeder af det hele. Og vi fik en gratis monster et par gange i løbet af weekenden. Vi faktisk taget et rigtig godt billede, så hvis I ser en reklame et eller andet sted ude i fremtiden med Lille, Dagdu og jeg, så er det sådan, vi er taget her, fordi vi sagde ja tak til det. Og som vores crew søndag støtte også lige ind i en Lasse Vestergaard, som også faktisk var ret aktivt deltagende i løbet af weekenden inden ved Telia-standen. Og så er der det, som I alle sammen har klikket på videoen for, og så tænker jeg, Jesper, hvornår kommer det i videoen, please? Politiets online-patrulje var også med ude til Copenhagen Gaming Week, og man kunne udfordre dem i Counter-Strike, kunne spille imod dem, og det var rigtig, rigtig hyggeligt. De er på både Twitch, Instagram og TikTok. Skal lige nævnes, og de har givet lov, jeg har spurgt alle om lov, også de unge mennesker og forældrene. På dem, der har været i frame her, så man kan få lov at spille 2v2 og spille lidt mod politiet. Det synes jeg er rigtig, rigtig cool. Jeg har set dem med ude til MPF et par gange, og den her gang til Copenhagen Gaming Week, der fik jeg taget sådan et rigtig, rigtig fedt billede. Og ja, det er bare et fiser på lavet billede. Mange tak til betjent nummer 5 for at få det til at se absolut seriøst ud, og I er blevet totalt clickbaitet på den her video. Så var der også noget Counter-Strike, selvfølgelig, der var noget Astralis, noget Nidia's Pyjamas, som endte med at spille i finalen, eller så var der også rigtig mange andre, der var deltagende i løbet af weekenden, som kunne få lov til at udfordre både Nidia's Pyjamas og Astralis, hvis de klarede sig godt nok i turneringen. Men det er meget selektivt, jeg har valgt her af Counter-Strike, fordi Counter-Strike er ikke den bedste match med det, jeg normalt lægger ud på kanalen her. Nå, så starter den på, for at jeg kan se. Hyggeligt fedt, det fede politibillede at slutte af på her. Hvis I synes, at det var fedt med noget Copenhagen Gaming Week, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig, rigtig stor pris på. For tjekket politiets online patrulje ud på diverse medier. Rigtig mange gange tak for at stille op til sådan et fedt billede her. Også rigtig mange gange tak til Copenhagen Gaming Week for at invitere mig ind til sådan et rigtig, rigtig fedt event. Og rigtig mange tak til Lilla og Dagdu for at være rigtig godt selskab det meste af weekenden. Vi ses lige pludselig. I må have en rigtig, rigtig god dag. Hej med jer.